Sinchenko, ny bold op mod, der hente den her anderledes præcis. Onyeka tøver en lille smule derinde. Jorunen, der er straffespark. Straffespark til Midtjylland. Dybdeløbet er perfekt. Og Svend. Koncentreret spark fra Jakob Poulsen, som sender de forsvarende danske med. Onoracho vil gerne have den bagerst i feltet. Den kommer ind der til Onoracho, det står 2-0. Det er et langt imponerende løb af den lange Nigeria. Under denne gang fra Fischer, Damendøj får udlignet, men jeg tror altså, han laver et frispark inden, sådan som jeg ser det. I hvert fald bliver der fjernet i midtjyden, men reduceringen ser ud til at være en. Mabil chipper den ind imod Onoracho, der lige bliver snydt af Peter Ankersen, der springer godt. Dalhente, og så starter 3-1. De forsvarende mestres topscorer fra sidste sæson, Amager.